Ja, velkommen til. Det er Klubhuset Rudersdal Idrætsråd. Lars Engelbert. Jeg sidder her sammen med Lotte Burkhardt, som er formand for Furesø Golfklub. Og Lotte, tak fordi vi måtte komme her. Furesø Golfklub, hvad er det for en situation I er i? Hvad er golfsporten i? Hvad er fremgang, tilbagegang? Hvor er vi henad? Jamen, golfsporten på landsplan går faktisk ikke frem, men er i hvert fald rimelig stabil. Vi er godt og vel 160.000 medlemmer, det har vi været nu her de sidste år. Vi troede faktisk, at 2023 ville vi få et faldende medlemstal oven på corona. Det steg helt vildt under corona, og så troede vi faktisk, at det faldt igen med 5-6.000 medlemmer. Men det gjorde det ikke, så vi ligger stabilt og er nu stadigvæk 5. største idrætsforbund i DIF-regi. Så vi er godt tilfredse på landsplan. Og hvordan er fordelingen? Altså i manges opfattelse, der er golf jo sådan en lidt ældre persons sport, ikke? Og det er der også. Der er en gennemsnitsalder på omkring 58 i golfsporten på landsplan, og det er faktisk er der også Furesø Golfklub. Det er niveauet, vi ligger på. Så det er ikke en ungdomssport, men i øjeblikket så er der en strategi om at blive flere ungdomsspillere. Vi skal jo gøre det jo rigtig godt på de internationale scener, så hvis vi skal have noget fødekæde på det, så er vi simpelthen nødt til at få nogle unge mennesker ind. Så man gør rigtig meget nu fra Dansk Golf Unions side, og dermed også hjælper klubberne til at øge unge deltagelse i golfsporten. Har golf et element eller en opfattelse i, at det er sådan lidt en dyr sport? Jamen det er det nok. Altså det er lidt som du selv siger, den lidt middelaldrende i ternede bukser. Altså det image har vi stadigvæk, og har svært ved at komme af med det. Men det er jo langt fra sandheden. Der er jo alle aldre i golfsporten. Man kan jo blive ved til, man er nogen af 90, vi har medlemmer her i Furesø, der er nær de 100 og er aktive. Så vi har hele spektret i det. Og det er jo det, jeg synes, der er fantastisk ved golf. Man kan jo spille det med sin ægtefælle. Det er meget få sportsgrene, hvis den ene er god og har styrke, og den anden ikke har. Jamen, så kan man jo dyrke det sammen, og med ung og gammel. Så, men vi lever nok lidt med det image, desværre. Hvad vil I gøre specielt for at få unge ind? Altså, der findes jo også golfakademier nu, hvor de unge mennesker efter en folkeskoleuddannelse tager et år afsted og spiller golf hver dag for at se, om talentet kan bære. Hvad går jeres tanker i retning af, hvad I kan gøre lokalt her i Furesø? Jamen, altså det man gør strategisk på det her, det er, at man har fundet ud af, at man skal simpelthen lave nogle sociale fællesskaber for de unge mennesker. Og også prøve at tage lidt af det elitære ud af det. Det har man nok været lidt dårligt til på ungdomssiden og sagt, jamen når unge mennesker kommer ind, så bliver det meget, at det er kun dem, der er gode, der ligesom fortsætter i sporten. Der forsøger man noget at sige, jamen der skal være noget for alle, også dem, der bare vil gå og hygge sig med kammeraterne på det. Og så gør man også noget på hele trænersiden. Man uddanner simpelthen trænere til at være bedre til at håndtere de unge mennesker. Så det bliver lidt mere sjov golf, lidt mere legende golf for de helt små, men helt generelt prøve at uddanne trænerne også. Så det gør man også på det her, sammen med PG, eller hvad hedder det, de professionelle fagforeninger. Golf er jo på en og samme tid en mærkelig størrelse. Det er dels en forening, og det er dels en forretning. Der skal jo penge ind for at drive foreningen, om man så må sige. Hvordan hænger det sammen for jer? Jamen, altså hovedparten af Furesø Golfklubs indtægt, det kommer fra medlemmer. Det er langt størsteparten af vores indtægter. Det er simpelthen foreningen, og det er medlemmernes kontingent. Det er fundamentet for det. Så har vi selvfølgelig noget forretning i, at vi har nogle sponsorer, og vi har nogle greenfee, altså fremmede, der kommer. Men det er jo stadigvæk golfspillere, der kommer og bruger vores faciliteter. Så foreningen økonomisk er det, der trækker. Det er også det, der driver hele vores bane vedligehold. Det er jo noget dyrt anlæg, der ligger herude. Så det er foreningen, der fylder. Men ja, der er en mindre kommerciel del. Men det, der måske adskiller sådan en klub som golfklub generelt for mange andre klubber, i hvert fald klubber omkring eller de store byer, det er, at du har en ret professionel drift rundt om det. Du har en manager, du har en bogholder, du har en regnskabschef, foruden du selvfølgelig har en helt stor greenkeeper-stab til det. Så du har ret meget administrativt, eller kan man sige, altså rundt om, stabsfunktioner rundt om der. Så det er ikke os frivillige i bestyrelser og andet, der skal sørge for, at regnskaberne bliver lavet, regningerne bliver betalt. Det kan man ikke, når man er en virksomhed af den størrelse med 17-18 ansatte og en omsætning på 16-17 millioner kroner. Så er man nødt til at have en professionel tilgang til det. Og jeg har været inde og kigge i medlemsstatistikkerne for Rudersdal Kommune. I er jo faktisk en af de 4-5 største foreninger i kommunen. I øvrigt sammen med
en anden golfklub og nogle atletikklubber eller gymnastikforeninger og svømmeklubber. Så I er helt klart en af dem, de idrætsgrene, som har godt fat i Rudersdal-borgerne. Så det er jo rigtig vildt. Se, vi er jo i det, der hedder Klubhuset her. Jeg har spurgt her, hvordan er det for tiden ud fra din foreningsidræt på landsplan? Hvordan er den lokale tilslutning? Børn og unge, seniorer, veteraner, elite eller bredde? I er en eliteklub, en breddeklub, begge dele? Eller? Vi er sådan set lidt, vi har lidt sådan ikke lavet et løfte til vores medlemmer om, vi vil gerne være en klub for alle. Det kan både være unge, gamle, det kan også være, for man har inden for golfsporten har man lidt to arketyper, kalder man det lidt. Dem, der bare lidt vil komme ud og spille golf med vennerne, som bare vil have adgang til, når de har lyst til det, at komme ud og dyrke sporten på den måde. Og så har vi en anden gruppe medlemmer, som synes, at det er fantastisk at komme i det der lidt mere traditionelle foreningsliv, altså vores klubber i klubben, man spiller i herreklubben, man spiller i dameklubben, og der får de deres sociale netværk. De andre har lidt det sociale netværk uden for klubben, men spiller med gutterne eller vennekredsen eller hvad det er. Og de to arketyper, hvis man skal sige det, de vil noget forskelligt i klubben, og vi prøver virkelig at sige, at klubben skal kunne håndtere begge typer i medlemmer. Så vi virkelig går efter at være for alle, unge som gamle, kvinder som mænd osv. Hvordan er foreningens faciliteter til udøvelsen af jeres idræt? Er der noget, I mangler? Jeg ved jo fra mine besøg rundt omkring i mange andre danske golfklubber, der er 27 huller. Det er ikke helt normalt. Så er der noget, I mangler sådan til at kunne dyrke idrætten? Jeg synes faktisk, vi har jo igennem, nu banen 50 år, vi har jo 50 års jubilæum til næste år, eller her i år faktisk, 24. Vi har jo brugt rigtig mange penge på vores bane. Nu er vi ved at lave de sidste 10 steder og renovere dem, så vi faktisk får en bane, hvor der er mulighed for at spille lidt kortere, så vi netop tilgodeser vores seniorer, dem der ikke kan gå så langt, og det bliver et hurtigt spil. Så man kan sige, at selve vores bane, men vi arbejder i øjeblikket meget på at forbedre vores træningsfaciliteter og modernisere dem. Vi har jo lavet et overdækket udslagssted for nogle år siden, og nu vil vi gerne modernisere det. Der sker rigtig meget teknologisk på træningssiden, så det arbejder vi på at få nogle ting her og få det godkendt og få det. Og så har vi jo, i og med en stor klub, som du selv sagde i kommunen, så har vi en udfordring med parkeringspladser. Det er bare et issue her. Vi ligger jo klemt lidt inde på den måde. Så det er der, vi har nogle mangler, men sådan på de rent idrætsfaciliteter, så synes jeg, vi er ved at være der, hvor vi gerne vil. Men vi bruger også mange penge hvert år på at holde dem op i en god stand og blive ved med at have en attraktiv bane i forhold. For der er jo konkurrence om medlemmerne. Vi ligger heldigvis lidt i et smørhul, synes vi jo selv i hvert fald. Vi ligger tæt på København, og vi ligger i et område også, hvor der er mange golfspillere. Du selv siger jo Rudersdal Kommune, men så vi synes, vi har en god bane, og det bliver vi ved med at bruge penge på at holde i en god og attraktiv stand, hvis man skal sige det sådan. Man kan hurtigt spare penge på en golfbane, så bliver kvaliteten også hurtigt lav. Den teknologiske udvikling gør mange ting, og her i Rudersdal Kommune har vi over i Vedbæk en forretning, en virksomhed, som hedder Trackman, som jo i virkeligheden er gået meget ind på golfområdet og udviklet computere til simulering af golf, og man står ude på. Er det noget af det, vi kan forvente at se her på? Vi har lidt af det i vores træningscenter, træningscenter. Det er jo faktisk en af vores gamle medlemmer her fra klubben, der har været med til at starte Trackman. Så det er noget af den vej, vi går. Hvad kan vi, hvad må vi, hvad kan lade sig gøre? Og det også, vi arbejder også med at lave mere robotter, også for at nu har vi jo vores naboer, vores maskiner larmer jo, når vi klipper tidligt om morgenen, kan vi lave noget el, så der er mindre støj og sådan noget. Så vi gør rigtig mange ting på den måde. Har I udfordringer med at skaffe kvalificerede trænere og frivillige til foreningsarbejde? Det er sådan med, at nu er jo, som vi allerede har snakket om, I har jo professionelle trænere, der medlemmer betaler for at få deres ydelser ud over kontingentet, så det er ikke sådan helt relevant. Men det er noget nemmere i hvert fald. Ja. Frivillige, det er jo, tror jeg, som rigtig mange sportsgrene en udfordring at få nogle frivillige til det. Vi har ikke så svært ved at få frivillige, hvis det er nogle meget specifikke events, vi laver. Vi havde EM for juniorer og drenge her for et år siden. Ingen problemer med at få frivillige til nogle specifikke opgaver. Men det der lidt lange, seje træk, hvor man skal møde med nogle bestyrelsesmøder, eller man skal drive nogle ting, det er lidt svært. Så vi siger lidt sjovt, at vi har nok arbejde ved siden af vores professionelle. Vi gider ikke også at drive i frivilligt.
Men jeg synes, vi har en af vores strategiske punkter nu her på de næste år, det er netop at finde ud af, hvad kan vi gøre for at få de frivillige, som jo er bærende for en forening. Der skal nogen heldigvis ikke til træning, det kan vi betale os ud af, men vi skal bruge nogen til mange af de andre ting. Ja. Hvad gør I for at udvikle det sociale miljø med jeres medlemmer? Har I nogle begrænsninger i den sammenhæng? Er det jo bridge-golf eller golf? Der er jo bridge. Ja. Der er bridge, der er mange andre, der kombinerer det. Jamen igen, det er jo lidt den her clash, som jeg sagde før, med de her to arketyper. Vi har rigtig mange, cirka 40% af vores medlemmer, de synes, det er fantastisk at spille de her lidt mere traditionelle herreklub, dameklub og hvad de nu ellers sammen hedder, og har det fantastisk i det, og det vil der også gerne være plads til. Men vi skal også finde ud af at gøre plads til de andre. Så fordi det er jo det, de føler, at det sociale element i at komme over, det er, at der er en god restaurant, de kan komme ind og få en øl eller et stykke mad efter, de har spillet, og de kan komme ud, når det passer med dem og familien, og hvad der skal passe sammen i en travl hverdag. Så det prøver vi at få, og det er også derfor, vi siger, at der skal være plads til alle. Vi skal ikke have, at vores klubber i klubben tager alle starttider, fordi så bliver de andre sure, og vice versa. Så det er en balance, vi arbejder meget med. Alt er jo en balance. Ja, det er det. Særlige aktiviteter for at holde på at skaffe nye medlemmer, unge som gamle? Jamen, vi har faktisk, og det er jo så også et DGU, eller Dansk Golfunions initiativ, det er, at man har lavet noget, der hedder Kvinder og Golf. Nu har jeg jo spillet selv rigtig, rigtig mange år, men der er færre og færre kvinder, der spiller golf, eller har der været en tendens til. Så nu har man lavet sådan nogle introforløb til kvinder, som man på landsplan har fået rigtig, rigtig meget glæde af. Vi har også kørt det her i Furesø. Så vi laver en del for at få nye. Vi skal cirka have 200 nye medlemmer om året. Det er faktisk ret mange, det er næsten 10%. Måske lidt fordi alderssammensætningen er, som alderssammensætningen er. Så skal vi altså have ret mange ind. Og der har vi blandt andet lavet det her Kvinder og Golf. Og vi prøver også at se, hvordan får man tiltro. Vi har svært på ungdomssiden, vi har også svært mellem de 25 og de 40 år. Det er jo, golf er jo ikke en sport, der tager en time. Det tager nogle flere timer. Og det er et tidspunkt i livet, hvor folk har svært ved at tage så mange timer ud. Sådan er det. Kender jeg alt til. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Ja, hvordan ser det ud med økonomien? Medlemstilskud fra kommunen, det får I jo sådan, gå ud fra. Ja, præcis. Ja, det er jo også det, vi går ind og støtter. Til vores lokaler og så videre. Ja. Så. Ønsker til Folkeoplysningsudvalget, Kultur- og Fritidsudvalget eller Kommunalbestyrelsen? Er der noget der? Ja, men jeg synes, vi har fået et rigtig, rigtig godt forhold til kommunen, både i forhold til de her bygninger, vi sidder i, som jo kræver en hel del vedligehold. Det er jo ikke det nyeste bygning, vi sidder i, super flot og super lækker. Det er jo en rigtig stor del af vores DNA, det her klubhus, men det er også dyrt at vedligeholde. Så vi prøver, og jeg synes, vi har en rigtig god dialog om, hvad kan vi gøre noget sammen, hvad har I, hvad vil vi, og hvor vil vi hen, og så finde ud af at få løst det. Det samme synes jeg også gælder på baneområdet. Vi ligger selvfølgelig i et fredet område, det giver nogle begrænsninger, det kan selv ikke kommunen løse, men jeg synes, vi har nogle gode dialoger. Jeg ved også, at kommunen var rigtig meget for, at vi fik vores parkeringspladser, men der var nogle andre, der ikke synes det. Så der landede den. Og hvad med en gammel drøm, nogen i hvert fald har haft i klubben om, det er jo ikke jer, der alene bruger hele faciliteten her, der er jo andre længere, hvor der er andre foreninger inde, og jeg ved i hvert fald, der har været tidligere formænd, kvinder før dig, som har haft et ønske, et håb om at få lov at lave nogle værelser til noget overnatning, så man kunne have folk fra lidt længere af til at komme, og som man kender det på andre golfklubber, men det er ikke noget, der... Det er ikke noget, jeg tror, at hvis man skal det, så skal vi have en forpagter, der ved det. Det er ikke noget, vi som klub vil kaste os ud i, og lege restauratører og hotelejere, eller hvad det skal være, hvad vi skal kalde det. Men vi arbejder i øjeblikket på, fordi logistikken i det her gamle hus er jo ikke fuldstændig optimal. Vores kontorer ligger ovenpå. Det er ikke sådan særlig imødekommende, når man kommer som gæst. Så vi arbejder i øjeblikket på, hvordan kan vi lave noget større, noget velkomstcenter, hvor vi måske tager noget af vores administration ned, så gæster og vores egne medlemmer synes, det er lidt nemmere at komme til vores administration. Men det kræver jo noget ombygning. Om det så gør, at vi synes, at det kunne være rart at få nogle af de andre lokaler derhen, der er vi ikke helt til. Men det kunne da godt tænkes. Men i hvert fald en optimistisk formand her i 50-året siden klubbens stiftelse. Stort tillykke med det, når den kommer. Og tak fordi vi måtte komme forbi jeres fantastiske klubfaciliteter her med Klubhuset for Hovedstad Idrætsråd. Og fortsat held med det. Tak. Vi slutter herfra og siger tak til Lotte Burholt fra Furesø Golfklub i Birkerød. Tak.